Ja, goddag. Jeg hedder Sten, og jeg arbejder for Dansk Diabor, og jeg er diamantskærer. Jeg har arbejdet som diamantskærer i snart 6 år, og havde egentlig ikke sådan rigtig en stor erfaring inden for diamantskæring, udover at jeg har arbejdet en del med beton, hvor jeg har været med til at støbe elementer og bjælker og sådan nogle ting. Så altså, jeg har haft kendskab til opbygning af beton og armering i beton, så det har jo helt klart også været en fordel for mig, men altså, det er jo noget, man lærer. Og det ved man jo også, når man står ude på byggepladserne, hvordan det ledes. Og det er også egentlig en god ting ved uddannelse, fordi man lærer også opbygning af elementerne og sådan kendskab til, hvor jern sidder i elementerne. Jeg blev udvalgt til at være en af de første til uddannelsen af diamantskærer på Lønmark Horsens. Det var min chef, der tilbød det. Og hvad jeg kan forstå, så er det jo noget, brancheforeningen har arbejdet med i mange år. Og så, ja, så blev jeg så valgt som en af de første, så det, ja. Det var meget privilegeret. Og jeg sagde ja til uddannelsen, fordi for det første synes jeg, det er et spændende fag. Og jeg er altid frisk på at lære noget nyt. Og da det også er et helt ny opstart uddannelse, så synes jeg, det er sjovt, at man kan få lov til at sådan ligesom præge uddannelsen, så det fremadrettet kan blive mere udbredt og, ja, og blive mere sikkert. På uddannelsen der har vi været igennem en masse kurser, som vejen som arbejde og trukkort og hvad det hedder, kranbasis og teleskoplæsser. Alt noget, som vi sådan kan bruge i hverdagen, og jamen, også faldsikringskursus, og jamen, stort set alle de kursus, man kan komme i tanke om, som er en god del af arbejdet. Og så har vi jo været igennem en masse teori, hvordan værktøjet virker, og, jamen, ja, og hvordan det er opbygget, så man ved lidt mere om, hvad det er, man står og arbejder med, også hvad det er, man står og arbejder i. Også med farlige stoffer og de ting, så overordnet set, så synes jeg faktisk, man lærer rigtig, rigtig meget, og det er noget, jeg kan bruge fremadrettet, og håber, at det bliver udbredt. Og hvis man er i tvivl om, hvorfor man skal vælge den uddannelse her, og man er bange for, at man bogligt ikke er god nok, jamen, så skal man ikke være nervøs, fordi altså, vi havde en på holdet, der var ordblind, og vi var gode til at hjælpe ham. Og man får de redskaber, man skal bruge for, at man kan gennemføre uddannelsen. Så jamen, jeg synes bare, altså, for at vi kan gøre det her til en bedre og en sikrere branche, så er det bare på med, hvad det hedder, skoletasken, så ellers bare i gang med uddannelsen, så vi kan få det til en sikrere og en bedre, ja, til et sikrere og bedre arbejde.